Du kan få et større overblik over din indbakke ved at farvesortere de mails, du har CC på. Tryk på Vis. Indstillinger for visning. Betinget formatering. Tilføj. Lav et navn. Jeg kalder min for CC. Vælg skrifttype. Vælg en farve. Jeg vælger rødbrun. Vælg betingelser. Sæt hak i, hvor jeg er. På CC-linjen. Tryk OK. Sådan. Nu vil alle de mails, hvor jeg er CC, fremstå med rød farve.